Og vi står hernede oppe i Nordsjælland, hvor vi bor i sommerhus, og der er masser af legepladser og geder. Hvad siger du? De siger mæ. De siger mæ. Det gør geder, Brian. Jamen, en ged siger da også mæ. Ja, der er nogen, der hopper, og ja, det var så flot vejr. Og vi har lige spist på restaurant deroppe i hovedhuset, og ja, nu går vi lige en aftentur, så det er dejligt. Hvad sker der, Nadja? Vi prøver at få den til at sige mæh. Jeg skulle til at sige Sofia. Hvad siger geden? Hvad siger geden af mæh? Sofia? Mæh. Thomas, kan du ikke få den til at sige noget? Yeah.